Søndag var en stor dag i Ishøjs historie, og den vil sandsynligvis komme til at præge byen de næste mange hundrede år. Det var dagen, hvor den splinternye kirke blev åbnet ved en festgudstjeneste. Lad os alle bede. Herre, vor Gud, vi takker dig, at du, som ikke bor i templer, der er bygget af mennesker, er kommet til os i Jesus Kristus, så at vi i ham kan møde dig. Vi takker dig, vor Herre Jesus Kristus, fordi du vil være, hvor to eller tre er forsamlet i dit navn. Vi takker dig, du gode Helligånd, at du her vil vidne om Jesus Kristus og komme vores skrøbelighed til hjælp. Du gav os, vor Gud, at bygge dette hus. Vi beder dig, at du vil være hos os med din velsignelse i dag, og hver gang din menighed samles her, så dette hus må blive et helligt sted for os og kommende slægter, bygget til din ære. Amen. Det ord fra den hellige skrift, som jeg særligt vil lægge jer på sinde ved Vejlå Kirkes indvielse, står skrevet i Lukas evangeliet kapitel 1. Og Zakarias, Johannes Døbers far, blev fyldt af Helligånd ved sønnens fødsel, og han profeterede og sagde: Og du, barnlille, skal kaldes den højestes profet, til du skal gå foran Herren for at bane hans veje og lære hans folk at kende frelsen ved deres synders forladelse. Takket være vor Guds inderlige barmhjertighed, ved hvilken solopgangen fra det høje vil besøge os, for at skinne for dem, som sidder i mørke og dødens skygge, og lede vores fødder ind på fredens vej. Amen. Herre vor Gud, himmelske Far, lovet være du, fordi du har stiftet din kirke på jorden og kaldet os til de hellige samfund. Vi takker dig, fordi du også på dette sted vil samle din menighed, og fordi du skænker os denne kirke. Vi beder dig, at du trods al vor kulde og utroskab vil forbarme dig over os og den tjeneste, som skal øves her. Hør vor bøn. Må dette hus være fredlyst, og din ånd virke her frit og uhindret. Tag imod dem, som døbes i denne døbefont, og bevar dem i din pagt. Lad fra denne prædikestol din sandhed og nåde komme til orde, så de sikre bøjes, og de bøjede trøstes. Vær med din tilgivelse og glæde hos alle, som ved dette alter modtager din søns læme og blod. Bevar i dit samfund de unge, som herinde bekræftes i deres dåbspagt. Vær i nåde hos dem, som her beder om din velsignelse over deres ægteskab. Trøst alle, som kommer her med sorg over tabet af deres kære, og når vi selv bærer os til det sidste hvilested, lad os da være gemt i din fred. Lad klokkerne, når de kalder, blive hørt og fuldt, og orglet tjene vor bøn og lovsang. Herre vor Gud, du som i Jesu navn udsender din ånd, lad den menighed, der skal samles her, være et i dig, udrustet til at bære vidnesbyrd om dig. Amen. Så jeg klager jeg på mit embeds vegne dette hus og alt, hvad det rummer, at være indviet til at tjene Gud og hans hellige ord i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Det overgives til dem, der er kaldet til at være præster ved denne kirke, og til menigheden på dette sted, at værne det og bruge det efter vor kirkes orden. Modtag velsignelsen. Den almægtige og barmhjertige Gud, Fader, Søn og Helligånd, velsigne og bevare jer. Amen. Og lad os bekende vor kristne tro.
Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Nu kom der bud fra englekor, at Gud herned vil stige. Hans søn, som i det høje bor og ejer ærens rige. Han sig vort kød vil tage på og blandt os gå. Det nyt er uden lige. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Jesus kom også til Nazaret, hvor han var vokset op. På sabbatten gik han efter sin sædvane ind i synagogen, og han rejste sig for at læse op. Men rakte ham profeten Esajas bog, han åbnede den og fandt det sted, hvor der står skrevet. Herrens ånd er over mig, fordi han har salvet mig. Han har sendt mig for at bringe godt budskab til fattige, for at udråbe frigivelse for fanger og syn til blinde. For at sætte undertrykte i frihed, for at udråbe et nådeord fra Herren. Så lukkede han bogen, gav den til tjeneren og satte sig, og alle i synagogen rettede spændt øjnene mod ham. Da begyndte han at tale til dem og sagde, i dag er det skriftord, som lød i jeres ører, gået i opfyldelse. Alle gav de ham deres bifald og undrede sig over de nådefulde ord, som udgik af hans mund, og de spurgte, er det ikke Josefs søn? Han svarede dem, I vil sikkert bruge denne talemåde mod mig, læge, læg dig selv, og sige, vi har hørt om alt det, der er sket i Kapernaum, gør det samme her i din hjemby. Men han sagde, sandelig siger jeg jer, ingen profet er anerkendt i sin hjemby. Og jeg siger jer, som sandt er, der var mange enker i Israel på Elias' tid, dengang himlen var lukket i 3 år og 6 måneder, så der blev stor hungersnød i hele landet. Og Elias blev ikke sendt til nogen af dem, men til en enke i Sarepta i Sidons land. Og der var mange spedalske i Israel på profeten Elias' tid, og ingen af dem blev renset, men det blev syren Naaman. Alle i synagogen blev ud af sig selv af raseri, da de hørte det. De sprang op, gjorde ham ud af byen, drev ham hen til kanten af det bjerg, deres by var bygget på, for at styrte ham ned. Men han banede sig vej imellem dem og gik. Amen. Kirkeåret begynder med, at vi byder Kristus velkommen i kirken, men i øvrigt smider ham ud af byen. I evangelieteksten hører vi om, hvordan Jesus i første omgang bliver vel modtaget af menigheden i synagogen. Han læste dem teksten. Herrens ånd er over mig, fordi han salvede mig. Sådan lyder det indledningsvis, og det er et citat fra profeten Esajas. Den salvede, det betyder Kristus nemlig, gør den salvedes Messias' gerning til sin.
Og den gerning har to sider. Den lukker øjnene op på de blinde og åbner ørerne på de døve. Og så meddeles den store guddommelige amnesti for alle, den ultimative gældssanering. Det var ikke underligt, at menigheden gav Jesus deres bifald. Det var som om verden blev genfortryllet ved de ord, der gik fra hans mund til deres ører. Måske oplevede de en slags genkendelsens glæde. De gamle løfter og profetier, tekster og ord, som hørte med til arvesølvet, de kendte udmærket, men at de døde bogstaver skulle stå op af graven og skabe, hvad han nævnte, det var ikke set før den dag. Men så er gudstjenesten forbi. Lysets klarhed viger, og verden er den samme som før. Og hør, mumles der i krogene, på gadehjørnerne og i portene, er det nu ikke Josefs søn? Vi kender da hans far. Underforstået, skulle han være noget særligt? Kan det virkelig passe, hvad han sagde, at nådeåret var kommet med ham? At det var i dag, at Herren har besøgt sit folk, at natten hun blev til morgen? Uden for gudshuset, ude på torvet og i gaderne, støder det helt nye ord sammen med de gamle igen. Og så forvandles bifaldet, klapsalverne, til raseri. Det nye føltes pludselig som en illusion, som et blændværk, der passede meget godt i synagogen, men som må uddrives, når den støder sammen med livet udenfor. For det skal der helst ikke rykkes for meget ved. Ja, et er indenfor, og noget andet er udenfor. Måske genkender vi lidt af os selv i scenen. I kirken kommer vi for at få fred. Fred for bombardementer af meninger, af holdninger og nyhedernes uendelige strøm. Kirken skal være støjfri. Men de store ord, de klinger jo godt her. For her er jo pladser, der er højt til loftet. Her må gerne tales om det i går og det i morgen. Men helst ikke om i dag. For så kan det blive besværligt at trække kirkedøren i bag sig, når vi er der og går ud på kirkepladsen og mødes på torvet eller i centret. For os er det også Messias tid i dag. Men dermed hentyder jeg ikke til den Messias, der præsenterede sig selv for sine undrende bysbørn, men jeg tænker på Händels oratorium af samme navn. Vi kender de store kraftfulde ord og løfter om Messias' komme, om Gud, der gør alting nyt. Trøst jer, trøst mit folk, som de første strofer lyder i Händels oratorium. En korsanger skrev en næsten forelsket ode om det at synge i Messias i kirken. Og det galt netop de store højtidelige ord og musikken, som fik hjerterne til at skælve, eller som de sagde den dag i Nazaret, de undrede sig over de nådefulde ord, der udgik fra hans mund. Sangeren beskriver den feber, der griber hende, når Messias er på programmet. Feber, fordi det er forbundet med stemninger, sansninger og fornemmelser. Og fortsætter sangeren, den religiøsitet, som kirken er ramme om, siger mig sjældent noget, men dette at stå i domkirken og synge Messias, bringer mig en religiøs oplevelse ud over det sædvanlige. Vi vil også have stemninger og oplevelser i kirken, men at der skulle være tale om mere end oplevelse, det forventes sjældnere. Men kirken har sig med sin opgave at levere modspil og medspil, ellers bliver det jo aldrig til samspil, så hænder intet nyt, og så bliver det aldrig rigtig advent. Jeg har allerede erfaret den samme beskæring af virkeligheden med hensyn til de glasmosaikker, der smykker denne kirke. Det er barske motiver. Det er motiver, som henter os helt ud i grænserne af vores eksistens. Kunstneren har ikke lige netop valgt de nemme fortællinger, men som det blev sagt af en, der betragtede motiverne, skidt være med, hvad de fortæller, men det er nogle smadre gode farver. Men er det reaktionen, når vi hører Jesu programerklæring for fremtiden, hvad enten så hans program møder os i ord, musik og billeder, så er vi da alt for nøjsomme. Så forventer vi os for lidt, og så bliver det ikke rigtig advent,
men måske bliver det snarere afsløret, at vi har åndelige tømmermænd. Men advent betyder jo ankomst. At fejre advent er at have forventninger til, at Gud gør alt det gamle nyt ved at lade sit ord komme til os. Advent signalerer det nye ords dialog med de gamle ord. Jesu ord, Händels musik i Messias, kirkerummets motiver og rummets særlige udformning kalder på en samtale. Og hvis den samtale skal komme i stand, så skal vi forvente mere end en stemning, nogle følelser og fornemmelser. Vi må så at sige begynde på ny, ellers bekræfter vi et andet dogme, der for tiden verserer og som lyder, kristendom er vores kulturarv, den skal vi kende og bevare. Kulturarv, jamen det vil jo sige, at kirken og dens forkyndere forvalter et dødsbo. For arv kræver jo, at nogen er død. Og så er Vejlås kirkes opgave blot at vogte graven, at se til, at den hellige grav er velbevaret. Og så bliver kirken blot kulturkonservator eller passende og storslået ramme for iscenesættelse af stemningsskabende begivenheder. Men advent betyder at modtage den Gud, der bringer os fremtiden i en form og med et indhold, vi ikke kan sige os selv. Og så nytter det ikke, at modtagelseskomiteen lukker det ene øje og vender det døve øre til og gerne nøjes med det halve. Jeg tror, vi i dag er fælles om at håbe på, at advent må blive til langt mere end kønne stemningsskabende ord, velklingende musik, farveorgier og velfungerende rammer. Det hører også med, men vi håber på mere. Måtte det håb være den dør, Kristus kan passere igen. Måske skulle vi modtage fremtiden med de ord, som englene forkyndte for de noget forskrækkede hyrder julenat, med frygt og stor glæde. Og så lad os prøve at rette blikket op mod koret, helt op i østvinduet. For her mødes fortid, nutid og fremtid. Her møder blikket korset i midten. Til venstre Jesu afsjælede læme i Marias favn. Til højre ser vi den korsfæstedes og genopstandens ekspressive ansigt. Og så yderst og nederst i østvinduet ser vi en rede. Og reden er dannet af den tornekrans, Kristus bar på korset. I reden ligger æggene og venter på at briste. Vinduet er baggrunden for, at vi i indledningen til fejringen af nadveren kan sige, hellig, hellig, hellig er Herren, han som var, som er og som kommer. Fremtiden den er på en gang betrykket ved at være hans, og samtidig udfordrende ukendt, derved at vi ikke på forhånd kan afgøre, hvordan han kommer. Se, fortællingen dengang endte jo med, som der står, at Jesus banede sig vej imellem dem og forsvandt. At Jesus gik sin vej, skal vi ikke forstå som flugt, en undvigelse, for at undgå at blive styrtet i afgrunden. Nej, han gik og tog noget over med sig, fordi folk ikke ville have det gamle i det nye. Men når Jesus går, så efterlader han sig et sugende tomrum, for det var jo ham med nådeåret, med amnestien, der gik fra os. Og det opfordrer jo indirekte til at gå efter ham. Hans gang for os er et indirekte, følg mig. Nå, men så melder den indre realpolitiker sig sikkert. For hvorledes kan Jesus tillade sig at sige, at i dag er Jesajas profeti om noget og lykkeåret ganske simpelthen gået i opfyldelse, fordi vi kan jo se, at verden ser ud akkurat som i går. Er det da en fantast, vi opfordrer os til at følge efter? Nej, for det er ikke rigtigt, at der ikke skete noget. Der skete det, at Jesus åbnede en vej for os og selv gik forud. Og af den samme vej kommer han
med ansigtet vendt imod os, og vi genkender ham, og så er han atter væk. Og det er den spænding, vi må leve i. At fejre advent er at fejre, at fremtiden er Guds. Ja, i dag begynder vi et nyt kirkeår, som vi søndags afsluttede det gamle. Lad os tage det gamle med ind i det nye, ved at til sidst at lytte til de ord, hvormed Jesus svarede på spørgsmålet, hvordan kan vi genkende dig? Hvornår ved vi, at det er dig, vi har med at gøre? Og sådan lød hans svar. Jeg var sulten, og I gav mig at spise. Jeg var tørstig, og I gav mig at drikke. Jeg var fremmed, og I tog jer af mig. Jeg var nøgen, og I gav mig klæder. Jeg var syg, og I så til mig. Jeg var i fængsel, og I besøgte mig. Hvad I har gjort imod en af mine mindste brødre, har I gjort imod mig. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, således også nu og altid og i al evighed. Amen. Og lad os folde vore hænder. Hellige Gud, himmellysenes Fader, vi takker dig for den skabte verden, genskabt og skøn ved din søn, hvor bruger Jesu Kristi komme til jord. Gør vores øjne klare, spænd vores opmærksomhed, gør det under med os, at vi genkender og hører dig, Jesus Kristus, lukker op for ham, når han giver sig til kende, tager imod ham som vores egen, og elsker vores egne, som vi er elsket af ham. Sjæle sørger fra det høje, vær du lys, salt og håb for syge, sørgende og fortrygte. Vor bror Jesus Kristus, du som var fremmed i Egypten, hjælp os til at gøre vort land og vort sorgen til et hjemligt sted for alle, så ingen skal føle sig eller kaldes fremmed. Velsign og bevar din kirke, som du har grundlagt på dette sted. Lad den altid tale dit befriende, oplevende og oplysende ord til alle. Velsign enhver, som gør tjeneste i dette hus. Lad alt, hvad vi virker, være dig til ære og fællesskabet til berigelse. Velsign vor dronning Margrethe den anden og hele det kongelige hus. Og vær med enhver, der bærer på samfundets byrder, både de, der tynges af dets ansvar, og de, der knuses under dets vægt. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse, og efter et kristligt liv, den evige salighed.
Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, at jeg må holde fast ved dit ord, og i liv og død styrkes og trøstes derved. Amen.